SMC er et pulver bestående af små jernpartikler, som vi erstatter noget af de jerndele, som traditionelt er et magnetsystem med. Det går gennem nogle processer, fordi det skal blive til solide emner. Det muliggør, at vi kan binde de her partikler sammen med en meget lille elektrisk ledningsevne. Og på den måde, det er udformet, der kan vi så reducere hysteresetabene i det magnetisk ledende materiale, som typisk er jern, men i vores tilfælde SMC. På den måde får vi meget lavere harmonisk forvrængning, op til 20 dB lavere harmonisk forvrængning i mellemtoneområdet, og øret jo er meget følsomt. Det her materiale er blevet brugt, og den her teknologi er blevet brugt i Opticon Mark 1 og videreført i Opticon Mark 2. Så vi har basalt raffineret på den konstruktion, vi havde i forvejen. Det er sådan, at med det her magnetsystemprincip, eller den her teknologi, der kan vi faktisk reducere forvrængningen så meget, så der kan godt være noget at hente også på at optimere de andre dele i højtaleren. Og i Opticon Mark 2 har vi jo lavet helt nye membraner, helt nye ophæng, og på den måde optimeret alting en gang til, og fået det bedst mulige ud af det.